Smil, min ven. For når du smiler til mig, er du min ven. Måske ikke min bedste ven. Måske kun en bekendt. Måske en fremmed. Men når du smiler til mig, så er du min ven. For når du smiler til mig, gør du mig glad. Når jeg er glad, får jeg lyst til at smile. Smil til dig. Til dig, min ven. Smil, det gør mig glad. Smil skaber glæde. Smil skaber smil. Smil skaber venner. Smil, min ven.